måde at være sammen med andre på rigger. Den her måde, at når jeg møder ting på en bestemt måde, det bliver læret i min hjerne, derfor gør jeg, som jeg gør. Det er jo en anden forklaring på habitus blandt andet også, eller hvad kan man sige, kapitaler. De har jo så gået lidt mere i dybden og netop prøvet at arbejde på det her med mødet. Hvad sker der i mødet med folk, som har en højere positionering end dig? Hvordan er du underlagt? Og Goffman har jo været rigtig meget inde på det her med stigma, blandt andet, som jo også bliver koblet op til det her med magt. Hvordan at hvis du får stigmatiseret nogen, det kræver så også, at vedkommende dyret, du sidder overfor, eller interagenten, tager stigma på sig for at blive stigmatiseret. Og stigma kommer over fra det her. Ja, altså det der med, at det... At du kan se, der er noget med folk, men et godt eksempel, det er jo, at du kan ikke se på folk, de er psykisk syge, men alligevel har vi som samfundsmæssigt et eller andet sted stigmatiseret. Når du ser en amerikansk film, og det er en psykisk syg, så med det samme, så drejer det sig om en eller anden massemorder, der bare slagter løs, hvis de er skizofrene. Eller en terrorist. Man ved, at filmen starter med en eller anden mellemøstlig musik, og så tænker du, wow, det er simpelthen arabiske terrorister. Det er en stigmatisering, der er foregået gennem en medialisering af den her måde, vi tænker, at vi lægger magt over i. Har I set det program, der hedder Under Underst? Ja, de lavede også et amerikansk projekt af det for nogle år siden. Det er mange år siden. Det var gik helt galt efter 3 dage. Det viser meget godt, hvordan at magten lige pludselig kan gå hen og blive negativ. Følg det ud. Skal jeg fortælle, hvad det handler om? Ja. Under Underst, det handler om, at de tog, hvad var det? Det er fangevogter og fange, og så 7 dage, hvor de skulle blive lukket inde. Nå, det, jeg har set det, ja. Og så følger man med i fra dag til dag, hvordan at de går ind som den ene er familiefar, den anden er kok, og den ene har hunden og bare sådan. Ja. Og så får de lige pludselig en magtrolle, hvor de står 4 mennesker foran, 8 fanger, som er blevet beskattet første dag, de kom ind, og de må ikke kalde dem navne, de må godt kalde dem deres tal, der står på deres orangedragt. Så det er personaliseret. Det sjove ved det er, at det her eksperiment blev jo faktisk forbudt. Altså, de har lavet forskellige situationer, hvor at vagterne fik lige pludselig en anden magt, hvor de bestemt ikke gik frokost, fordi de havde glemt at låse døren, og så var der ikke fange, der gjorde noget. Ja. Og så fik de lige pludselig en magt, hvor skal de så ikke så vi kan jo tage aftensmaden fra dem, skal gøre det, og de skal jo også respektere os og sådan noget. Så lige pludselig tog de deres frokost, og så næste gang de fik en magt, så var det sådan, så fik de sådan en, det var vagterne, der havde lavet en fejl. Men de kunne så vælge enten at få taget fangernes frokost eller deres egen. Men de er jo vogterne. De skal jo ikke miste deres, vel? De må ikke fremstå fejlbart. De må jo ikke, ja. Og så tog de, og så, altså, det var helt vildt, men de stoppede så også til danske forsøg efter 5 dage. Fordi der var folk brød helt sammen. 5 dage. Det sjove ved det er, at det er sådan noget, jeg slet ikke kan forstå, kan foregå på tv, fordi vi har jo gennem litteraturen netop haft den der snak om, og det var faktisk også fra Chicago, at vi snakkede straf, skam, stigma og så videre. Jeg husker, vi har læst op på et tidspunkt, der var nogle forsøg, hvor man satte almindelige mennesker ind og skulle give stød til nogen, der sad ved siden af. De fik at vide, nu skal du bare hæve strømmen. Jamen, du skal bare hæve strømmen. Altså, og altså det her der er noget strømstyrker, der er slået for ihjel. Og det var jo, hvordan at du fuldstændig kan, til sidst så begyndte nogen sådan, hvad har han gjort, så fik du bare deroppe af. Og de begyndte at holde strømmen fuldstændig oppe, altså det her, hvordan at det overtager. Men jeg tror, man tænker, at når man er sådan et sted, der er nogen, der beder en om at synge. Det er sjovt og hurtigt, fordi det her, det er jo så gruppementalitet. Det er jo der, hvor det begynder at gå galt. Altså, en god tysk film, De Vælge, eller også den amerikanske udgave af The Way, også et fantastisk eksperiment, der faktisk foregik på en skole i USA, med en lærer, der ville prøve at samle sin klasse, og begyndte lige pludselig at få dem til at marchere, og til sidst blev de former, og men de fik lov til at gøre det her, men han støttede dem, han sagde ikke nej. Det endte simpelthen med, at de havde en flok ravne, altså højre ekstremister, i den retning, og til sidst bliver han bedt om at opløse det eksperiment, og de vil vide, hvem er lederen?
Og så viser han nogle filmmaler og filmer, der står på en pedestal i 30'erne og taler ud. De var blevet fuldstændig konforme. Men til gengæld fik de et enormt stærkt sammenhold, og det er det samme, der sker med de her vagter. Men det er sjovt. Du har også set programmet? Eller? Jeg så den amerikanske udgave af det og tænkte, hold da kæft. Men altså under Guantanamo. Jamen, jeg kan sige dig så meget for det. Stærk selvjustis, der er også nogle ting, hvor fængselsvæsenet blander sig. Og tænk på, hvad der foregår i... Altså, ja. Jeg har på egen hånd oplevet at sidde i varmecellen. Hvad du mener, når du gør det der, fordi jeg har bare sådan... Jeg forstår slet ikke, hvad du mener. Sådan, hvad er det, der sker? Det forstår jeg bare ikke. Danske fængsler, det er jo... Er det ikke en badeferie uden lige? Det kommer sæt mand på, hvad du sidder indenfor. Det kommer an på, hvor du sidder. Men Jeg havde der selv siddet i varmecellen ude i Ørensvang. Det var da ikke særlig sjovt. Så blev man smidt ned med i 3 klædeskab uden sko på, hvor der løb varmrør ind med dem. Så sad jeg der i 8 timer. Spændt. Ja, det var 18. maj 93. Og nogle ret store demonstrationer, der foregik der. Jeg deltog, jeg blev anholdt, jeg blev så løsladt. Men jeg blev simpelthen sat derned, fordi jeg skulle bare tale. Hvad fanden vidste du? Der var mange af os, der kom den tur igennem. Altså, der kan man altså sige, at det var et andet regime. Uropatruljen bestemte rigtig meget dengang. Men er der noget, som fængselsvæsenet godt ved foregår, men de kan blande sig i? Det er jo... Absolut. Det er da mega meget Der, folk bliver knippet i røven, jo. Det ved de godt foregår, men det er der ingen, der gør noget ved. Der vinder de... Men det er et godt eksemplar på, at fængslet er totalt lukket verden, og de indsatte mere eller mindre driver fængslet. Så er det et spørgsmål om, hvem fanden der bestemmer hvor, og hvad for nogle afdelinger du er til. Men det er stadig en meget blød udgave af San Francisco Penitentiary eller andet eller sådan noget. Men vi begynder at bevæge os derhen af, fordi de forbrydere, vi sætter ind bagved, bliver mere og mere forrådet. For det andet, så er der ikke et resocialiserende system derinde. Der er et system, der bare bakker op. Du skal leve derinde. Enten så holder du snotten for dig selv, eller så må du blive hårdere end alle de andre. Det er ikke resocialiserende system. Eller rehabilitering. Ja, Nå, men det er også en spændende snak. Jeg vil bare trække lidt tilbage til de der magtformer i vores, hvad det var for nogle magt. Om der er nogen, der vil komme, hvis hun spørger os, fordi det kunne jeg godt forestille, når vi gjorde. Hvad er det for nogle magtformer, der er i spil i vores rollespil for Thomas? Nogen har nogen ud, og det er ikke for at afslutte deres fængselssnak. det er tvang, og det er symbolsk magt, ikke? Der er lovmæssig ansvarsfratagenhed, altså vel også, ikke? Man dækker sig ind under sådan en loven, bare det kan ikke gøre noget af det. Så ligger der noget definitionsmagt. Hvem der kan definere, hvad der er rigtigt og forkert. Ja. Det lyder jeg også mærke til. Nu har jeg jo set den rigtig mange gange her i weekenden. Og alle os 4, inklusive dig, Becker, vi taler om Thomas i tredje person. Jeg er overhovedet ikke inkluderet. Det første, Jeg inkluderer dig lidt. Ikke Thomas. Hvad så, Thomas? Hvad synes du? Du taler til ham om, at der er 3 år. Ja. Rigtig pædagog. Hvordan synes du, Thomas? Ja. Hvad synes du, Thomas? Det lyder da meget godt. Det skriver jeg, Thomas. Det er der er rigtigt og forkert. Ja, lige præcis. Check. Det er bare fordi, jeg har ikke styr på det her, så hvis jeg bliver spurgt, er der gerne en, der må tage ordet fra mig. Og det var jo også det, Sonja sagde. Det var, at spørgsmålet er ikke sådan, du bliver spurgt. Der bliver spurgt i rummet, og hvis der er en, der bliver spurgt om noget, så er det meget åbent, at folk de byder ind. Det er rigtig fedt at blive. Så det er ikke sådan... Så det er ikke sådan noget, Du er på nu. Bare fortælle om magtforhold. 5 sekunder fame. Er også rationaler. Vi går ind med et rationale og med en bestemt værdinorm, altså vi har et outcome, og der har vi også en magt i det, vi bruger der. Altså du har en magt fra jobcenter. Du har nogle ting, du har igennem der og har mulighed for faktisk at påvirke. Så man kan sige, at du har også en værdinorm, du går ind og også bruger som magt.
Fordi har du ikke lavet noget fornuftigt, du skal da arbejde, du skal da uddanne dig. Kommer også noget der. Men man taler også om, at du kan ikke have magt uden at have nogle beføjelser. Vi som socialrådgivere har netop den her magt, fordi at vi er i stand til at sanktionere og alle de her ting. Derfor kan vi gå ind og udøve magt over for borgeren, som er forskellige magtformer, hvad kan du lide begge? Altså, nej, det var bare magt, altså det der med, at du bliver nødt til at have nogle beføjelser for at kunne have magt, for at kunne udøve magt. Og tvang, sagde du, Thomas, og du sagde definitionsmagt. Lovgivning. Ja. Symbolsk magt. Er det ikke det der med, er det egentlig ikke politiet, der har politiet ikke symbolsk magt? Og de har også magt. Magten. Og igen har de det? Du springer ind i det, så i Anders Samuelsen på hans landsmøde her i weekenden. Der sagde han havde stået på hele hans parti og sagt, at han mente, der burde være en meget større social ulighed i Danmark. Fordi det var helt chokerende, altså, jeg synes. Fordi det havde vi en socialminister, som sagde for ikke ret mange år siden, hun blev så sendt på plads i Mærke Hansen. Det var hendes. Det skaber dynamik i samfundet, hvis vi øger ulighed. Men han mente simpelthen, at vi skulle have den bare meget højnet. Altså vi skulle bare have et samfund som i Schweiz, altså hvor nogen var mega rige, og nogen skulle, fordi så kunne de der udstøtte nok komme op på næsten. Fordi man taler jo om den lovgivende, udøvende og den dømmende magt. Ja. Og politiet, de er jo den udøvende magt. Ja. Men dommerne, det er vel dem, jo, politiet er den udøvende. Dommerne, det er dem, der er den dømmende magt. Og den lovgivende magt, det må jo være politikerne. Så det er politiet, der ligesom dømmer der. Ro på, venner. Den dømmende magt er domstolene. Ja. Den lovgivende magt er Folketinget. Og den udøvende magt er regeringen. Den udøvende magt er regeringen. Det er magtens tredeling. Den fjerde statsmagt er så pressen. Politiet har statens indre voldsmonopol. Men det er jo ikke dem, der har... Det er ikke, politiet er ikke den udøvende magt. Politiet er udførende, så de må også være udøvende. Og det vi også, altså så er vi også socialrådgiver den udøvende magt. Altså de repræsenterer regeringen. Men det gælder jo for så vidt alle. Så udøverne af magten er alle, som arbejder inden for staten og har bemyndigelse til at kunne sanktionere. Men når man taler om magtens tredeling, så er det altså regeringen, som er den udøvende magt. Og så har vi medierne som den fjerde magt, som er den stille magt. Og vi er underlagt regeringen, så og vi udøver. Men det var en god idé. Men vi udøver stadig ikke magt. Vi udøver jo indgreb eller magt over for borgeren. Ja, Thomas i det her eksempel. Ja. Hvad er det for noget? Yoghurt eller noget? Det er sådan noget lille, hvor der er yoghurt. Det er det, vi før i tiden smed ud. Drikkeskib. Det er vanvittigt. Vi kylede det ud i store stil før i tiden, når man skubbede tøjse. Skal vi sige, at det her magt skal lægge det lidt på hylden? Dømmende, lovgivende, udøvende og dømmende magt. Ja. Magtens og så snakker du om den fjerde statsmagt på pressen. Ja. Og så kan man også sige, at vi er jo så en del af den udøvende sektor. Arbejder ind under det her, ikke? Men vores magt er jo beføjet af den udfordrende, ikke? Udøvende. Nej, det hvad var det? Regeringen. Ja. Man kan sige, at vi som offentlige ansatte, vi udøvende magts forlængede, eller regeringens forlængede arm. Men vi arbejder ud fra den lovgivende magt. Det er dem, der fastsætter vores rammer. Og så udøver vi så magten i henhold til de rammer. Eller grunden til, at man taler om det på en måde, det ved sgu ikke, hvad der sker. Er det okay? Det er ikke krampe.
Du er ikke til at få blodpropper og sådan noget. Så bare bevæg dig lidt. Når man taler